Inden jeg nu introducerer næste taler, så vil jeg bare sige, at der var et år, hvor, altså det for at sige, at det her rum, det er jo meget kirkeligt. Og det her, det minder meget om en prædikestol. Så der var et år, hvor hele seancen var overstået, og så kom jeg ud, og så stod der en lille barn og snakkede med far, og det var så mor, der blev læge. Og så sagde barnet, hvor er mor? Ja, det vidste faren så ikke. Kan vi ikke spørge ham der præsten? Så der er jo lidt kirkeligt over det. Det er også for at sige, at den næste taler, tror jeg, har valgt at være på gulvet. Fordi det kan han helst nemlig også at være sådan lidt mobil og dynamisk, når han præsenterer. Og med de indledende bemærkninger, så er det meget stor fornøjelse at introducere dagens festtaler, læge, journalist og sundhedskorrespondent på Danmarks Radio, Peter Qvortrup Geisling. Peter, han er uddannet i Aarhus både som læge og som journalist. Og som I alle sammen ved, så har Peter haft sin karriere med at formidle, udover at se patienter, men formidle sundhed. Og de fleste kender ham jo nok fra mange roller, værtsroller i DR's populære programmer, såsom Lægens Bord, Ha' det godt. Og endvidere så er han manden bag hele den sundhedsdækning og den platform, som DR kører lige i øjeblikket. Det er den side af Peter, I nok alle sammen kender. Den anden side af Peter, som jeg vil våge påstå, I ikke alle sammen ved, er at han er far til en speciel ting. Han er nemlig far til vores medicinrevy. Under studiet der kæmpede Peter for at skabe noget nyt liv på fakultetet, og det var en anden tid end i dag, hvor det var lidt mere sådan mere hierarkisk på flere forskellige måder. Så det var ikke altid let, men Peter han gav op, og han indyndede sig hos dekanen, og så fik han faktisk med et par hurtige driblinger lov til og penge til at starte noget, der hed Medicinrevyen, som havde sin debut i 1984. I resten af studietiden der var Peter meget engageret i revyen, og han har skabt det, jeg vil kalde en tilbagevendende succes, som stadigvæk fornøjer mange af os hver eneste år. Faktisk så lever Medicinrevyen i bedste velgående, og er landets største revy af sin art, og som end også den bedste. Med de her ord, Peter, så vil jeg lade dig få ordet. Værsgo. Stor applaus til Peter. Tusind tak. Tusind tak. Af hjertet, tusind tak for invitationen til at give jer alle sammen kæmpe store krammer på den her flotte, flotte dag. Jeg synes, det er ufatteligt godt gået. Og nogle af jer er jo mønsterbrydere oven i købet. Nogle af jer har ikke læger i familien. Jeg kunne forestille mig, at der sidder forældre, som er endnu mere berørt af så stor en dag som i dag, at det også er lykkedes at få slevet det fag ind i familien. Jeg kan huske, at Allan, jeg vil så have talt om det lige før. Det giver mig et vist déjà vu, det her. Jeg har kun stået i den her sal en eneste gang. Det var dengang, jeg selv skulle aflægge lægeløftet tilbage i 1900 et eller andet. Og det sjove var, at déjà vu var ekstra stor, fordi den tale, Jonas har holdt, det var mig, der holdt den dengang. Jeg vil sige, Jonas, din tale, det var noget bedre end min. Og den tale, jeg så holder nu, den holdt Hans Høstrup. Han var formand for Det Danske Kirurg. Og det første, han sagde, dengang han skulle sige goddag til os alle sammen og tillykke, det er, alle læger får gravstenene på deres samvittighed. Der må bare aldrig blive så mange, vi kan bygge et hus af. Og det er sådan, det er, venner. De eneste læger, der ikke laver fejl, det er dem, der ikke har hænderne op af lommen. Man kan sige, at universitetet gør, hvad man kan for at klæde på til at minimere den slags. Efteruddannelsen gør det samme. Men nogen af jer vil ende i mediernes søgelys, få dårlig presseomtale, rydde forsider. Det kan simpelthen ikke undgås med det fokus, der er på sundhedsvæsenet. Og derfor vil jeg gerne have lov at give jer den allersidste forelæsning, nemlig den, der handler om det her emne. Jeg har taget nogle forskellige forsider, men nu har jeg taget BT for, det er ikke fordi jeg har den store respekt for sundhedsdækningen på BT, men mere for at sige, at det er sådan en lettere måde at gøre det på. Dine øjne afslører sygdom, din mund afslører sygdom. Der er stort set ikke den lægemsåbning, der ikke afslører sygdom. Jeg har en anden en her også. Kræft og kolesterol hitter, det er forsiden på Journalisten. Det er så journalisternes pendant til Ugeskrift for Læger. Eller den her, der kan I se, der er det samme dag. Både Ekstra Bladet og BT rydder forsiden, læger spilder tiden på Facebook, og din recept er fuld af fejl. Der skrives ufattelig meget om sundhedsstoffer, og det gør det, fordi det er vigtigt. Det interesserer danskerne. Jeg har også selv ryddet nogle forsider igennem årene. Jeg har taget en af dem med her. Forsker anklager TV-lægen lokker unge til selvmord. Det gør jeg nu ikke, men historien var, at der var en, der spurgte mig, hvis der hænger en død mand i en lykke, hvordan kan man så se, at det er et selvmord og ikke et maskeret drab?
Og det synes jeg var en ganske sjov historie. Det var aldrig, selvom retsmedicin var den sidste eksamen, jeg var op til, så har jeg altså aldrig luret den der historie. Så jeg ringede til Markil Gregersen. Nogle af jer kan huske ham. Professor i retsmedicin her i Aarhus, og sagde, Markil, jeg har fået det der spørgsmål. Hvad gør jeg? Hvad er forklaringen? Og så siger han, jamen hvis knuden er lavet på en særlig måde, så får man nogle gange mistanke om, at det er et maskeret drab i stedet for. Og det synes jeg jo var en ganske sjov forklaring, så det fortalte jeg 1,5 minut, mere kan sådan en historie ikke bære. Og så sad der altså en forsker i Odense, der mente, at nu havde jeg givet de unge, værktøjerne til, hvordan man hænger sig selv. De hang stort set og dinglede for hver 100 meter i Odense gader. Og selvfølgelig er det ikke sådan, men BT skal jo have solgt nogle aviser. Så jeg ringede hjem til min mor om morgenen og sagde, hey, lige klap hesten, fordi når du skal ned efter rundstykker her til morgen, sådan og sådan. Det der, siger hun så, det troede hun ikke på. For hun kunne huske, at jeg blev smidt ud af FDF, fordi jeg ikke kunne binde knuder. Så det er hovedregel nummer 1. I må aldrig tage jer selv for alvorligt. Den tidligere hofmarskal Hans Sølhøj, han sagde en gang, hvis man føler, man bliver husket for noget negativt i mands minde, så skal I huske, i Danmark, der er mands minde 8 dage. Så er man nederst i bunken igen, så kommer der noget med nogle underbukser fra en tidligere statsminister og Krimhalvøen og alt muligt skrammel ind over. I må ikke tage tingene så alvorligt. Men brug hinanden, også apropos Jonas' fine tale, brug hinanden, sæt ord på det, så fordamper det lige så stille, så kan I grine af det. I må ikke tage tingene alt for alvorligt. Jeg har også en her med Danmarks værste læge, den laver BT hver eneste år, den der. De har aldrig lavet den, der hedder Danmarks værste journalister, men det er ligesom ikke interessant. Så man kan sige, når det handler om det her, hvad er de vigtigste pointer så? Den allervigtigste pointe, når I har pressen tæt på, det er at finde ud af, er der tale om informationsjournalistik eller sensationsjournalistik? Hvad er det for en rolle, I skal spille? Hvis det er informationsjournalistik, så er I eksperten, der klæder journalisten på, og journalisten er eksperten, der fortæller historien. Der er ikke nogen interessekonflikt. Men hvis det er sensationsjournalistik, så er I enten helt eller skurk. Og der er det altså vigtigt at finde ud af, om det her det er et teaterstykke, man vil være med i. Noget andet, der også er vigtigt apropos det, Allan sagde omkring ulighed i sundhed, det er det suverænt største sundhedsmæssige problem i Danmark. Det er ulighed i sundhed. For 25 år siden var der 5 års forskel i middellevetiden, når man tager de rige og de fattige. I dag er den forskel steget til 10 år. A- og B-holdet går fra hinanden. Så lov mig, venner, når I skal ud og kommunikere, vær ambitiøse, kommunikere på de platforme, hvor dem, der har en kort uddannelse, er. Det er tabloidpressen, det kan være P4, det kan være DR1, men hold jer fra, hvad skal vi sige, de mere elitære medier. Jeg ser rigtig mange læger, der elsker at kloge sig på de elitære medier, fordi så kan kollegerne sidde derhjemme og høre det, og man får lidt rygklapperi, når man møder ind næste dag. Hold jer fra det, venner. Det er ikke særlig ambitiøst. Det er ikke der, problemerne er. Så det er 2 vigtige pointer, når det handler om den slags. Jeg tror også en med, hvor gode er læger til at kommunikere. Den er for Ugeskrift for Læger, den her. Er magnetisk resonanskolangiopankreatikografi endnu blevet et alternativ til endoskopisk retrokolangiopankreatikografi? Så er den der også banket sammen, som man kan sige. Man kunne kalde det TV ud af tarmen. Mere kompliceret behøver det ikke at være. Men husk at lave modtagerorienteret kommunikation. Det vi jo alt for ofte gør, det er at lave afsenderorienteret kommunikation. Vi tager udgangspunkt i vores egen insiderviden, men de praktiserende læger, for eksempel, der skulle læse det her i Ugeskrift for Læger, de får jo en meter information i kvartalet. Det er alt for meget. Sørg nu for at gøre det salgbart. Sørg nu for at gøre det let spiseligt. Det er ufattelig vigtigt. Så det der med den modtagerorienterede kommunikation i stedet for afsenderorienteret, det er vigtigt i alt lægearbejde. Jeg tror også, var det Kierkegaard, der sagde, lægekunst, det er at være der, hvor patienterne er. Det er det, det hele handler om. Der må I altså se lidt bort fra selvhøjtideligheden i sådan de kollegiale akademiske kredse. Det er ikke ambitiøst at fyre op under den. Jeg fandt den anden også her. Den er fra Aalborg Sygehus. Nu vil jeg ikke tage en med fra Aarhus. Den nænder jeg ikke. Men som I kan se et skilt her, jeg tog et billede af i sidste uge fra Aalborg Sygehus, hvor der står kirurgisk gastroenterologisk ambulatorium. Hvorfor står der ikke afdelingen for mave, tarm og leversygdom? Hvorfor skal de her 86-årige patienter, der har betalt til sundhedsvæsenet hele deres liv, hvorfor skal de løse sådan en rebus for at finde frem til det der sted, hvor deres tyndtarm skal undersøges? Jamen, sådan har vi jo altid gjort, ikke? Og det er jo det, vi gør. Og der skal I altså kunne kigge ud af boksen og være der, hvor patienterne er. Hvis jeg skal drille lidt med Aarhus, så kan man sige, at jeg er på hjemmebane, så det er mildest talt kærligt ment. Skal jeg drille lidt, så har jeg hørt, det kan være det forkert, men jeg har hørt, at der kommer 5 nye veje ude på det store universitetshospital her i Skejby. 5 nye veje, og jeg har hørt rygter om, at de 5 veje bliver opkaldt efter 5 læger. Det er rigtig skidt kommunikation, venner. Og så sidder jeg og tænker, ja selvfølgelig er det skidt kommunikation. Apropos det, Jonas sagde, vi skal huske sygeplejersker og jordmøder og alle mulige andre. Nej, venner,
Det skal opkaldes efter 5 patienter. Sundhedsvæsenet er der fra patienternes side, men vi ser det ikke. Og det er altså der sundhedsvæsenet og de ansatte nogle gange skal passe på, at man ikke bare bevæger sig rundt ind i den elitære osteklokke, så går det galt. Ovatasi, som mange af jer kender ude fra Risskov, han burde have den ene navn, ikke? For ikke så længe siden lavede et indslag i TV-avisen, en kvinde, der fødte 4 på Skyby, hun kunne få en anden af de veje der også. I kan mærke i maven, det er rigtigt, de bør opkaldes efter patienter. Men det glemmer vi i sundhedsvæsenet. Jeg tog også den her historie med, fordi hvad er en god historie? En rekordmusvit, der tog færgen til Færøerne. Det kan lyde som en mærkelig historie, men man har aldrig nogensinde set en musvit på Færøerne. Og lige pludselig så man en derop. De var helt op at køre, de der færinge, en musvit på Færøerne. Og så var der en kvinde, der kunne fortælle til Ekstrabladet, jamen hun har taget færgen til Færøerne. Der sad den her musvit og klamrede sig til reglingen hele vejen op til Færøerne. Så på den måde kom den første musvit til Færøerne. I kan godt sige, jamen hvilken relevans har sådan en historie? Men I kan godt mærke, at den er god i mixet. Når der er ballade på Krim, når der er alt muligt skrammel og Syrien og VM i fodbold og en, der bider en i skulderen, og jeg ved ikke hvad, så er den her historie bare, den giver lidt ro i butikken. Kan I ikke mærke det? Den er god i mixet. I må ikke undervurdere de der små historier. De er ekstremt vigtige, når man skal ud og kommunikere. Den hvide kittel har stress, og det er sådan, det er. Det er jo det næste årti store folkesygdom. I øjeblikket regner man med 430.000 danskere slås med langvarig stress, og der er rigtig mange i sundhedsvæsenet, der har det skidt. Det kan have noget med den konflikt, der selvfølgelig var på almen praksis side, men jeg så tallet fra Region Midtjylland, der var det hver anden praktiserende læge, der overvejede at stoppe på grund af stress. Når jeg har taget den her med, så er det fordi, at der er jeg så nødt til at bakke hinanden op. Der er jeg nødt til at hjælpe hinanden. Der er jeg nødt til at sørge for, at arbejdsvilkårene for læger generelt i Danmark bliver meget bedre. Jeg har siddet i Lægeforeningens netværk, rykket ud, når folk havde det skidt. For nogle år siden hentede jeg en ung kollega, der lige var startet. Han havde dimitteret om fredagen og startet om mandagen på Rigshospitalet. De kunne ikke finde ham. Han sad inde i et skab og rystede med den der bibber i hånden, fordi han ikke var blevet introduceret ordentligt. Løsningen på det her, det er på mange måder, at Lægeforeningen får lavet en pressestrategi. Lægeforeningen har ikke nogen pressestrategi. Men en pressestrategi, det er et værktøj, hvor I sætter goodwill ind på kontoen. I skaber nogle venner i fredstid, så I har noget at stå imod med, enten når der er konflikt, eller når man laver fejl. En pressestrategi, det er sådan en plan, der kører over 1, 5 og 10 år, hvor man hælder en masse gode historier ud, og på den måde får skabt sig noget goodwill. Men sådan en strategi har Lægeforeningen ikke. Man gør en masse småting, men man har ikke nogen reel pressestrategi. Det dur simpelthen ikke, venner. Det er ekstremt vigtigt. Lad os tage et konkret eksempel. Vi er 23.000 danske læger i Danmark. Vi kunne samle lige så meget ind som resten af den danske befolkning, når man samler ind til Kræftens Bekæmpelse, hvis vi alle sammen brugte en time på det. Men hvornår har danske læger samlet ind til anden sig selv? Og det er det, jeg mener. Så kan vi ikke hyle over dårlig presse og så videre, hvis vi ikke gør noget. Det er vigtigt, at vi gør et godt stykke arbejde derude. Det er vigtigt, at vi har nogle gode politikere i Lægeforeningen. Men den tredje ben i den taburet, det er en pressestrategi, hvor man sætter dagsordenen, hvor pressen ikke er et flersidigt uhyre, der bare vil lægestanden det ondt, men et værktøj, man bruger til at få sin gode historie ud. Det er ekstremt vigtigt, at lægestanden bliver bedre til at kommunikere tidssvarende på det område. Ellers så sker det, der sker her. I kan se her, det var det svære valg mellem aubergine og pastinak, der fik bægeret til at flyde over. Og så ligger dekanen der og raller i fakta. De vil så gerne have, man bliver 5 minutter længere. Det er ikke det, det handler om. Men det er sådan, det går, venner. Så det der med stress, altså man kan sige 3 gode råd. Eller lad mig snøjes med 2 gode råd, når det handler om stress. Bliv rigtig, altså man kan sige, dengang Allan og jeg, vi blev færdige, der kunne vi nogenlunde styre tingene selv. Vores kalender var nogenlunde uoverskuelig. Men i dag, der handler det jo mere om at navigere i kaos. Så hurtigt, og det går stærkere og stærkere det hele. Så 2 gode råd kunne være, bliv rigtig god til én ting. Det er fantastisk vigtigt, at man er god til én ting. Og så omgiv jer med nogle ordentlige mennesker. Ha' nogle mennesker tæt på, for hvem det ikke bare handler om karriere og den slags, men virkelig nogle ordentlige mennesker. Så er man rigtig langt. Mit arbejdsliv, det ser cirka sådan her ud. Jeg er ansat i Danmarks Radio mange år, og det startede jo her i, eller begyndte hedder det, fordi det er kun biler, der starter. Men det begyndte her i Aarhus. Jeg havde været lægestuderende et par år, og jeg kunne bare mærke, min søster var journalist, og jeg kunne mærke, at der var et eller andet med det der journalistik. Og der er 37 specialer i Danmark. Pædiater og børnelæger, gynækologer og psykiater osv. Jeg synes, der manglede noget om kommunikation, så jeg skrev til Ole Sippel. Jeg sad her i Aarhus og skrev til Ole Sippel. Han var chef for TV-avisen. Kære Ole, jeg har nogle spørgsmål, jeg gerne vil stille dig. Har du tid til at dele madpakke med mig en dag i kantinen i TV-byen? Og så skrev han tilbage, at der er han altså ikke tid til at komme, men jeg kunne kigge forbi. Så jeg tog
toget til København, og så fik vi en snak om det der med journalistikken. Og det er selvfølgelig ikke, fordi I skal tage den samme rejse, men I skal turmærke efter, hvad er det, der tænder jer? Det, der virkelig tænder jer, der hvor I har engagement, det er der, I er allerbedste. Så mit arbejdsliv, det er så fyldt med en masse samarbejdspartnere, jeg jo har i dag. Men jeg kunne også mærke på et tidspunkt, det kender mange af jer, man kan mærke livet, det er ved at løbe bag om ryggen på en, ikke? Sandet pisker igennem timeglasset, ikke? Hvor bliver det hele af? Nu har vi lige pakket juledekorationerne ned. Nu skal vi til at pakke dem op igen, og de er knap nok blevet kolde fra sidste år endnu. Så livet går simpelthen så ufattelig stærkt. Jeg havde en kæreste for en 11-12 år siden, der hed Christina. Hun sagde til mig, at vi var kærester et års tid, så blev vi bedre og bedre venner i stedet for. Så sagde hun til mig for nogle år siden, hvis du ikke har en kæreste om 5 år, og jeg heller ikke har det, så laver vi et barn sammen. Der lurer jeg altså lidt. Sådan en stiv nordjyde som mig, lige for den der op i ansigtet. Der lurer jeg lidt, men jeg hørte heldigvis efter. Så for 3,5 år siden, der dukkede Merle op. Er hun ikke lækker? Jeg benytter enhver chance til at vise hende frem. Og det er bare for at sige, ja, bliv rigtig god til én ting. Ja, omgiv jer med nogle ordentlige mennesker. Der kan være langt imellem det, men find nogle ordentlige mennesker, der virkelig har format og etik, og så få nogle børn. Der er nogen af jer, der har valgt børn fra. Det har jeg stor respekt for. Der er nogen af jer, der ikke kan få børn. Det kan være ganske traumatisk. Men den situation, som du, Jonas, beskrev så flot, man er så anspændt, man frygter alt det der. Vi skal altså ikke til at have børn nu. Nu skal jeg først overleve den der start og overleve de første år som læge. I skal ikke være så bange for det, venner. Kast jer ud i det. Det er ekstremt vigtigt, at I har et balanceret liv. Sådan at den der lægegerning ikke bliver jeres identitet. I bliver alt for sårbare, hvis det at være læge er det, der er meningen med livet. Der skal også være alt det andet. I får masser af sejre på den her konto. Der er masser af brug for jer. Det giver masser af mening. Men I skal også have det andet. Det er ekstremt vigtigt. Så har jeg taget noget med, som er noget, jeg ikke tør vise andre steder end lige her. Og det er fordi, det handler om at turde være sig selv. Det er så vigtigt, at I ikke er for pæne, at I tør give tingene kant. I tør være jer selv. Og jeg kommer fra en lille by, der hedder Voskov. Det handler om sprogrygter. Der findes sådan nogle sprogrygter rundt omkring. Dem kender I godt. De kan ikke fordrage dialekter på landsdækkende tv. De bliver rasende, hvis der er dialekter på landsdækkende tv. Og jeg kommer fra en lille by, der hedder Voskov. Ligger 10 km nord for Aalborg. Der lå i mange, mange år det, man så smukt kaldte Åndssvageanstalten fra Nordjyllands Amt. Så jeg plejer bare at sige, at jeg kommer lidt nord for Aalborg. Der er ingen grund til at lave en stor historie ud af det. Men ham, jeg sad siden af i folkeskolen, han sagde, lå til det hele. Ligger lækker lagt. Han er lige om at lå en halv time, og det sætter sig. Den slags ikke. Så nogle gange så sniger det nordjyske sig med. Jeg kan ikke bare stå og læse op af en skærm, når vi sender og sådan noget. Så jeg har fået 300-400 klager igennem årene over det jyske. Nu har jeg taget nogle af dem med her. Husk, at det hedder strakt og ikke strukket. Værn om sproget. Sprognævnet kalder ovenstående vulgærsprog. Altså der, hvor jeg kommer fra, der er vi lige strukket ud, eller strukket en muskel. Jeg kan se, at der er andre, der har det på samme måde. Jeg har det allerede meget bedre nu. Jeg kan mærke opbakningen. Eller den her, kære tv-doktor, havde ikke strukket, men strakt på dansk. Og I kan godt se, venlig hilsen, Bente Nielsen. Og Bente Nielsen, dem er der altså nogle stykker rundt omkring. Jeg kan aldrig få fat på dem her. De er altid anonyme, det er nogle skumle mennesker. Kan I ikke huske, i gamle dage, Jacques Cousteau kommer ned til det her koralrev, der ligger de her moræner, de her rovål. De stikker lige fjæset frem, æder et eller andet, og så er de væk igen. Man kan aldrig få fat på dem. Sådan har jeg det lidt med dem her. Jeg kan aldrig få fat på dem her. Grunden til, at jeg turde tage det med her hjem til Aarhus i dag, det er jo, at det ved I, når man får post, så er det stemplet i de der kæmpe store postcentre, ikke? Postcenter Midtjylland, Fyn. Kæmpe store postcentre. Men da jeg fik de første af dem her i sin tid, der kunne jeg stadigvæk se på stemplet, hvor de kom fra. De er stort set alle sammen stemplet lige nord for København. Hellerup. Klampenborg. Rungsted Kyst. Det er der, de sidder. Men det er også flinke mennesker. Der er flere af dem, der har givet mig retskrivningsordbøger igennem årene. Så hvis nogen af jer bagud på den her konto, må I endelig sige til, jeg har nogle stykker til at ligge. Jeg tog en til med også her. Der kan også se, at der står Bente Johansen, og ikke Bente Nielsen. Men I kan også se skriften, det er den samme, ikke? Jeg vil ved med, det den samme. Så er der nogen, der siger, hun er nok blevet gift. Jeg tror, hun er blevet skilt. Lad nu det være. Men hun skriver herovre, tænk hvis du vil lære at tale ordentligt dansk sprog. Der er ikke noget, der hedder strukket. Jeg strakker, jeg strakte, jeg har strakt. Så lær det dog for pokker. Det er ikke første gang, jeg pointerer det. Og jeg har også haft hende i røret på et tidspunkt. Nu sagde du det igen. Du gør det garanteret for at genere mig. Jeg vil da ikke drømme om at gøre sådan noget for at genere andre mennesker. Ah, måske lige hende. Og når jeg nu er på hjemmebane, jeg må sige den dag i dag, jeg ved faktisk ikke, hvad det var, jeg skulle have sagt. Så langt er jeg ikke helt nået i rejsen endnu. Men vi nordjyder, vi har det sådan, hvis man får en 300-400 klager, så tænker man, der er måske noget om det. Så hvis jeg nu indrømmer, at jeg har sagt noget, der er forkert, så synes jeg også, det er fristende at give dem nord for København lidt igen. Når det handler om sproget. Jeg synes, der er gået inflation i sproget.
Nordkøbenhavn. Der skal ingenting til, før noget er vidunderligt, eller pragtfuldt, eller fantastisk, eller bedårende. Hvor mange herinde har brugt ordet bedårende i dag? En bedårende rendegraver, det ligger heller ikke sådan lige til os, kan man sige. Eller sådan noget som at sige, jeg elsker dig, det bruger de om alt muligt nord for København. Altså der, hvor jeg kommer fra, der siger man til hinanden, når man bliver gift, og så er der ingen grund til at sige det mere. Så er den jo parkeret, som man siger. Det er forbundet med livsfar at tage det emne op, hvis tingene ellers ikke har ændret sig. Nord for København, de bruger det om alt muligt. Jeg sad op i Skagen sidste sommer, så kommer der en kvinde, angiveligt lige nord for København, 55 år gammel, velhængt, velklædt, der skal man heller ikke noget at komme efter. Og nu kan jeg ikke forestille mig, at nogen af jer har det sådan, men der er altså nogle kvinder, der udvikler sådan en skærebrænderstemme. Og min erfaring med den slags er, at det bliver værre og værre, som årene går. De kan kun dreje knappen en vej. Så langt er lægestanden ikke kommet endnu, at man kan gøre noget ved det. Så det bliver værre og værre. Så apropos det der med at bruge ord elsker om alt muligt, så bekendtgjorde hun med sådan en skærebrænderstemme, der kan få en gravid havmåge til at abortere i havneindløbet i Skagen Havn, at hun for øvrigt elskede fiskefrikadeller. Og det er bare for at sige, hvis I er på de kanter, sådan noget svineri, det ser vi meget nødigt i bybilledet deroppe. Men vi andre, vi kan godt lide fiskefrikadeller. Der behøver man ikke forgribe sig på dem, men det gør de. Det gør de lige nord for København. Jeg går også ud fra, I har lagt mærke, og det kommer I også til at mærke nu her. Jeg ved jo, I har meget mere klinik, end jeg havde i sin tid. Men jeg går også ud fra, I har lagt mærke til, at folk stiller større og større krav til sundhedsvæsenet i dag. Ikke? Det er helt vildt, som folk stiller krav. Nu begynder 68'erne at blive syge. Uha, det er nogle træls patienter. Jamen. Sådan en skolelærer, der kommer med sin mand, der er ingeniør, de er jo ikke til at drive ud af konsultationen igen. De tror, der står en MR-scanner klar på hver eneste gadehjørne til at kunne scanne deres lille fodformede blindtarm, hvis den skulle give et hyl fra sig. Ikke? Det er helt vildt, som de stiller krav, de der 68'ere. Og det sjove ved 68'erne, det er, at i 68, der ville de jo gerne have, at vi alle sammen skulle lægge livet om. I øjeblikket ligger de så lånen om. Ikke? Det er jo den drejning, det ligesom har taget, kan man sige. Så jeg tog sådan et brev med, et forbrugerbrev med, der er en, der skrev til lægens bord her. Tandlægens bord. Det er nok ikke nogen skolelærer. Jeg hørte lægenspor, hvor du talte om læger, der kunne være arrogante læger. Jeg har truffet sådan to på Nykøbing F sygehus i 1986, og på Rigshospitalet også i 1986. Det var en kraftidiot af stor format. Nu er han på Vejle Amts sygehus med venlig hilsen Gunnar. Så det er bare for at sige til alle sammen, hvis I er ude og kører i trekantsområdet og får lidt mavesmerter, så triller man til Kolding. Det er jo livsfarligt det her, ikke? Jeg har taget det bedste brev med, jeg nogensinde har fået. Kære ven, min kone faldt, og hun fik et slemt kraniebrud i højre side af hovedet. Så gik der 2 år, så fik hun en blodprop i hovedet. Så gik hun med krykker i 3 måneder, så fik hun fjernet livmoderen. Så fik hun marvan, det var medicin til fortynding af blodet. Så fik hun sukkersyge, så startede der et renneri på Niels Stensen i Gentofte og Herlev sygehus. Så gik hun i koma af hjerteflimmer. Så fik hun besked på at slutte med den der marvan medicin. Så fik hun hjerneblødning, og nu er hun død, så fik hun fred. Tak for god udsendelse, og venlig hilsen Jørgen i Herlev. Det er selvfølgelig et brev, der har en overraskende pointe, men jeg har taget det med af helt anden grund. Tænk sig at få et brev fra et menneske, der er så svært ved at skrive, men han har givet skrive. Han har givet kommet det i en konvolut, han har givet kommet det i postkassen. Det er et rigtig smukt brev, ikke? Grunden til, at jeg tog det med, det er mere for at sige, han havde behov for at fortælle sin historie. Og det må I love mig, alle I smukke, unge, nye mennesker. God kommunikation handler ikke om at give en masse gode råd. God kommunikation handler om det modsatte. Man skal holde af, man skal holde om, og man skal holde mund. I skal lytte. Det har I garanteret lært. I ved mere om kommunikation, end vi andre gjorde, da vi blev uddannet. Og så er der også nogen, der siger, at man skal holde ud. Så god kommunikation handler om at lytte. Jeg har også taget det bedste foto med, jeg nogensinde har fået. Det fik jeg fra en kvinde i Esbjerg. 1971, der får hun betændelse i sit venstre øje. Ikke uden på hornhinden, det ved I godt, når det hvide bliver rødt og sådan noget. Men inde bag ved iris, regnbuehinden, der hvor vi er grønne og blå og brune osv., der dannes nogle baduner ved den her sjældne immunologiske sygdom. Iridocyklitis hedder den relativt sjældne sygdom. Der er nogle baduner, der trækker i iris i regnbuehinden bagfra. Og det betyder, når man ser de her patienter ind i øjnene, så er deres pupil ikke længere nødvendigvis helt rund. Og når man så den her kvinde ind i hendes venstre øje i Esbjerg i 1971, så det sådan her ud. Man har hørt om mennesker, der fik hjertet op i halsen, men helt op i øjet. Det her, det er mig bekendt det eneste lægevidenskabelige bevis for kærlighed ved første blik. Og dybest set, venner, så er det hele handler om. Vi kan have en masse ting at slås med, og jeg forstår godt, I er ekstremt spændt på den der hverdag, der venter. Men lad være, venner, og lad være at lade jeres drives af frygt for at lave fejl. Lad være at lade livet drives af frygt. Lad være at lade livet drives af de huller, der er i osten. Kig på selve osten i stedet for. Det er den samme ost, man kigger på. Og dybest set, så er vi nødt til på sådan en smuk sommerdag her i Aarhus at blive enige om, at
I hører til blandt den mest privilegerede promille på hele kloden. Altså, det der gør mennesker smukke, det er jo mennesker, der har drømme. Find jeres drømme frem, og så udleve jeres egen drømme. I skal ikke udleve alle mulige andres drømme. Dengang I blev født i sin tid, har jeres forældre jo ikke stået og kigget ned i vuggen og sagt, så der dukkede Jonas op. Formålet med Jonas' liv, det er at udleve Bent Hansens vådeste drømme for danske regioner. Det er jo ikke sådan, det er. Så pas nu på, venner, med det der overdrevne engagement, ikke? Tur nu finde jeres egen drømme frem. Det bliver det allerbedste for patienterne. Det er det, det handler om. Og mærk, hvor privilegeret I er. Det er okay, I har nogle måneder, hvor I er ekstremt anspændte og stressede. Jeg kan huske det selv. Jeg synes, det var meget, meget stressende. Men tag det roligt. Der sker ingenting. I bliver kun stærkere af det, og det overstås hurtigt. Og så lov mig at finde jeres egen drømme frem. Jeg har taget et lille slag med halen med til sidst. Det skal I altid huske. Hvis I skal lave en... Jeg skulle lige tage til en videnskabelig artikel. Den laves desværre ikke på den måde. Der er mange videnskabelige artikler, hvor man først til sidst fortæller om det, der er vigtigt. Og det generer mig altid som journalist. Men en god artikel, en god historie, eller hvis I skal holde et foredrag en dag, så husk at fortælle det ligesom en fisk. En god historie skal fortælles ligesom en fisk. Den skal have et godt bid, så man får fat i folk. Så skal den have et lækkert mellemstykke, der er ved at sætte tænderne i. Det er der, jeres budskab ligger. Og så skal den lige have slag med halen til sidst. Godt bid, lækkert mellemstykke, slag med halen. Så er I fat i folk. Det er det, I skal gøre. Så et lille slag med halen her til sidst. Et indiskutabelt eksempel på god journalistik. Hvis I har en formidler i maven, så tænder I på den her lille historie, fordi det er god journalistik. En historie selvfølgelig fra lægeverdenen. Jeg mener, det var 1968, det år Bernard transplanterede det første hjerte. I Sydafrika. I øvrigt fra en sort mand til en hvid mand. Og der var der altså en journalist, der havde en rigtig god dag. Han skriver nemlig om den her historie. Overskriften det er, et sort hjerte er rødt, ligesom et hvidt. Det er god journalistik. Der er nogen af jer, der kigger på mig og siger, nu skal han have skannet hovedet, ham TV-lægen. Den er ved at stå fuldstændig af. Derfor tog jeg også for en sikkerheds skyld 4 journalbrokker til sidst. Og det ved I godt, journalbrokker, det er når vi læger, vi kluder i det. Hvis vi får fyret noget forfærdeligt vrøvl til patienternes journal, så er det en journalbrok. Det er selvfølgelig også, hvis lægesekretæren ikke skriver det, som vi læger siger, og det er stort set altid det, der sker. Så dem har jeg taget nogle stykker med her. Patienten faldt på isen, og tilsyneladende gik hendes ben i hver sin retning i begyndelsen af december. Nogle gange forsøger jeg at finde ud af, hvad man overhovedet tænkt her. Eller den her, patienten skal afholde sig fra alle former for seksuel aktivitet, indtil jeg kan tage imod hende. Er der en midtjysk praktiserende læge engageret, der skriver her? Eller den her, penis har normalt udseende, dog synes hovedet at være noget for tykket. Nu er jeg jo bare nordjyde, så jeg har ikke helt fundet ud af, hvor det er, den går galt. Men jeg har en fornemmelse af, at der er et eller andet. Og så endelig den her til sidst. Egen læge oplyser, at patienten har diagnoserne psykopatia constitutionalis. Det betyder uforbedrelig psykopat. Og inferioritas intellectualis, altså mildt talt ikke særlig begavet, formentlig på sinkestadiet. Patienten oplyser, at han just har afslået en opfordring til at lade sig opstille til regionsrådet. De to udsagn udelukker ikke hinanden. Og det er sådan, det er. Lov mig, venner. Mærk, når angsten, når starten har lagt sig. Mærk privilegiet. Ingen stort set i hele verden har samme muligheder som jer for at udleve jeres egen drømme. Tur mærk efter. Fyr den af. Sådan er rejsen. Man kan sige frem til det her billede. Sådan bliver det en dag, hvis I er rigtig, rigtig heldige, så ender det sådan, at den rejse har været rigtig god. Ingen har så stor indflydelse i hele verden, stort set, på den rejse, som I har. Så tillykke med det hele. Det er flot gået. Peter for Søren. Rigtig godt. Tak skal du have. Er det ikke en god brise at blive båret ud i det virkelige liv på? Det synes jeg, det er. Tusind tak, Peter. Det er kommunikation, når det virkelig er i den bedste klasse.